tog din. Elias. Hej alle sammen. I dag så skal vi spille noget Hedgehog sammen med Dennis. Ja, sammen med Elias på min kanal, ikke? Ja, men så vi skal spille noget multiplayer igen. Ja, det bliver fedt. Sidste gang så vandt jeg cirka 3-1 over ham. Og nu skal vi se, hvem der bliver. Hvem der, hvad nu det hedder, der vinder den her gang. Nej, jeg spørger dig. Waiting for Elias. 27-0. Jeg prøver det. Okay, så bare spørg mig. Waiting for Elias. Okay. Jeg tager Jeg vælger ham her. Og vi skal være Vina. Jeg er ikke kommet. Nå, okay. Jeg har vundet 3 gange over ham, og jeg har tabt 1 gang. Nej, bolden er jo ikke endnu. Men den lægger herovre. No, what? Min lægger. Ja, Sindssygt. Jeg skruer. Hvad skete der? Okay, så der står 1. Der er... Nej! God. Nej! 2-1. Nej! Hovedet! Kom igen til. Oh my god. What Ja, the? jeg ramte en gang. Jeg var ikke tæt på. 8 sekunder. Kan du nå at score et mål? Nej! Hvor bolden? Hvad skete der? Galt! Du lavede powertricken dernede. Okay, Vi prøver igen. vi spiller til 3 først, okay? Skal vi spille til 3? Hvad? Der står stadigvæk for de andre kampe. Ja, det ved jeg godt. Jeg har vundet 5 gange og tabt 1 gang. Og du har bare vundet 1 gang og tabt 5 gange. Oh my god. Nej! Yes. Åh, 2 med hjemme. Okay. Nej! Jeg hoppede for sent. Ja, det gjorde det. Er det tornado? Tornado shot. Ja, han laver en powertrick med hans... Tornado shot. Nej, man, jeg skal ikke have 2 loot. Selvom du har 5 smart loot. Jamen, jeg er sgu da ikke god. Har du ikke god? Du har alien. Hvad har jeg? Ja, nok fordi, at rumskibet kom. Hvad? Du skal jo dashe og så kigge på samme tid. Jeg siger den rigtige, du siger den forkert. Nej! Ja? Jo. Okay, men så... Sker det der? Hvad sker der for nu? Han står og laver en robotstemme, og så er det, der kommer sådan en der. Ja, Han siger den helt forkert. Det er en fake, man. Hvad er det, du har med? Nej. 5-5. Jeg siger ikke, at 2 loses. Jo! Nej! Hvorfor sker det? Altså... Okay, den der først kommer op på 10 wins, okay? 10. Ja. Okay, kom her. Så er vi på en gang. Jeg kommer op på 5 wins. Jeg er på 1. Du er på 1. Nej. No! Hvorfor sker det der hele tiden? Nok fordi man skal dashe og kigge på samme tid. Nej, det skulle jeg ikke have fortalt dig. Det laver jeg. Nej, når vi er inde i hinanden. Hvis du skal få en bold til at komme igennem, og så skal du dashe og kigge på samme tid. Hvordan? Eller selvmord. Nej, hvad sker der for det her? Min lækker.
Hvad laver du, mand? Sker det der? Hvorfor går du op, og så skyder du nummer 1? Nå, men det er den der lag. Nej, du går op, og så skyder du nummer 1. Det er det værste. Den lægger vildt meget. Oh my god. Jeg allerede kommer op på 5 wins, så tæller vi også for sidste video. Og den kan jeg også gå ind og se. Hvorfor sker det der hele tiden? Det her, det er lort. Jeg har bare lyst til at skaffe... Jeg skaffer en ny mand til næste video. Ja, okay. No! Skaffe... Nej! Hvad laver den? Den gider ikke at komme ned. Nej. Nice. Hvorfor sker det der? Du speeder, så den kommer tilbage til dit eget mål. Eller ikke speed, for det dash, jeg ved ikke. Se. No. Den var på hånden. Nå, hvad laver jeg? Jeg skulle have taget den op i luften. Nu står det 2-2. Nej. Yes. Hvad laver du for noget? Hvad er det? Hvad laver din mand? Han shaker. Hvorfor? Se, hvad din mand laver. Han shaker. Du har ikke... What the? Vi lavede den bare på samme tid. Ej, man. Jeg gider ikke have 2 loses. Det er pinligt nok i forvejen her. Yeah! Jeg er lort til det her. Hey, Hvor jeg meget har står kun 200, du har 5.000. Hvad fanden er det? Ej, du har jo... Hvad har jeg? Prøv at... Har du trykket kigger? Ja. Så prøv at lave den der. Kan du godt det? Nej. Jeg prøver bare lidt. Se, win 7. Hvorfor kan han ikke gå? Ja, min Lego, jeg kan ikke gå. Hjælp, du skyder det der. Hvad sker der, din Lego lort? Jeg giver op, mand. Okay, men det var alt for den her video. Ja, håber I kunne lide den.